Så, vi er i gang. Hej, i dag vil vi vise, hvordan man åbner et telt eller noget. Hænder et cykel. Den der af, så vi har jo rigtig gjort det her før. Så prøv bare, der er en manual, der er en pinde, og så er der selve teltet. Måske ikke nu. Okay, der. Vi starter med at lægge teltet ud. Det der er rundteltet. Jeg kommer lige i tanke om, man skal da gøre det den her vej. Det går nok bare køre. Så er der de her pinde. Ja, det her. Så er der ikke kommet nyt ind. Tror jeg. Det ser ikke ud til, at der er nogen rigtige manualer. Jeg lukker den. Så er der. Altså, det er sådan. Jeg tror, du mener, du har sådan et lille telt, far. Det er ikke så småt. Er det på en måde? Skal jeg hjælpe lidt? Ja. Jeg ved ikke, hvordan det der det bliver. Der er ikke nogen manual. Jeg tror ikke, det er nødvendigt. Kommer med. Og det er hjemme hertil. Så jeg kommer med de her pinde. Ja, denne her, de længste, tror jeg nok. Et pinde, og så er der de her små til at sætte ned i. Og noget små. Der burde egentlig også være sådan. Nå, der er de der. Jeg skal sætte hende og sådan der. Så de kommer meget kompakt, så man skal bare hive det. Så de kommer sådan her, og så hvis man bliver slidt, så er det magnetiske. Og så er der noget tråd indeni. Og så er der også 2 sæt, så der er ikke så meget. Og den her er ikke så lang. Sådan der. Det er sådan her agtigt. Sådan der. Og så er det sådan agtigt stretch. Så. Lægger den. Hvordan kan du se det tæt, far? Far, hvordan kan du se, hvis kameraet er tændt? Det ser ud til at være et stort telt.
Far, burde kameraet ikke blinke? Nå, jo, det gør det. Det blinker med blå, så jo, du filmer. Der er ikke så god lyd på. Det synes jeg er stort. Hallo. Hallo. Vi skal sætte tænder. Men det er rimelig varmt. Hallo, jeg vil også finde. Så den færdig med her. Hvad? Spider-Man så på sådan. Jeg tager min telefon. Nej, den der skal blive der. Jeg tager telefonen med. Så det er lidt større, et stort telt. Man kan lige se. Vi herinde. Så Jasmin, det lille kamera skal stå og filme det. Ej, lad mig så ikke se det. What? Så. Det lille kamera skal stå og filme. Okay, så vi går lige tilbage. Men det er ret stort. Det kommer også med en sovepose, det ligger under lag og så. Hvad er det her? Bare ligger under lag og så nu. Bare hvad er det her? En sovepose også. En sovepose. Hvad er det der så? Det er også en sovepose. Den ene sovepose, det var sådan en, som jeg havde købt før jeg fik. Og det vil man det der. Ja. Så er der myggenet igen. Sådan der. Så I kan lige komme ind med mig igen. Så der er sådan et vindueagtigt, men det er myggenet, der er i stedet for sådan noget gennemsigtigt. Så der også kommer noget luft ind. Og så herinde, så er der det her lægunderlag, og der er ret varmt herinde faktisk. Jeg tror, det er vindtæt. Men og så er der også det her vindue, som man kan åbne udefra. Eller, jeg er ikke helt sikker. Der er den her lille lomme, hvis man skal have den ud. Vindue og hænder, og begynder at blive varmt. Og så er der det her vindue her. Det er altså lidt højere herover end det er herover. Og hvis jeg er dårlig til filming, så er det fordi det er første gang. Ja. Så altså, når man sådan åbner her, så kommer man ud til sådan udgangen. Så det er meget lille, men kompakt og faktisk ret, det fylder næsten ikke noget. Ja. Jeg skal også sige den igen. Så ja, så er det så. Sådan her. Far, hvordan kan man se, hvis det er tændt? Far, hvordan kan man se, hvis det er tændt?
Det betyder, den filmer. Det ved jeg, fordi at han filmede med armbåndet. Og så er det slukket. Ja, det er lidt udsigt, hvor man kan lære at lave armbåndet. Motivationer. De har egentlig også et kamera. Der. Kan ikke zoome. Der. Det filmer ikke lige så godt det her. Den her. Hvordan kan man så se noget i den der? Nej, hvordan kan man så se altså filmen eller sådan noget? Er det memory cardet, man skal tage ud? Så I kan se det fra alle vinkler. Og jeg ved ikke, hvis der er en god mikrofon. Så ser det sådan her ud forfra. Fra siden af, det der det er højre, og det der det er lavere. Og så det her bagfra. Så det er Yamaha Tenor 700. Så ja, der er sådan nogle ting for, at det holder fast. Og ja, der. Det bliver faktisk ret varmt inden i det, må jeg sige. Ej, hvad sker der? Og ja. Ja. Se! Ej, færdig. Jeg slukkede det ikke. Det er sådan her. Så. Men det er to, det gik ud. Sorry. Jeg er bare mega fedt. Jeg ved ikke, hvis I så det her, men teltet var faktisk ikke helt færdigt, da jeg lavede en tur før. Så jeg kan lige give jer en til. Og hvis ikke I ser den, så skriver I bare. Så der er faktisk en lynlås til at åbne og lukke. Og så er der også en til indeni. Og det har alle de andre udstyr. Så vi bliver tage lige på den. Så jeg skal lige prøve at lukke den. Det her er lille telt. Men vi åbner og så går man ind. Og der er ikke særlig meget plads. Og jeg er faktisk ret lille, og jeg krymper. Og jeg er sådan meget, der er meget stramt. Så sætter mig lige ned. Og så trækker man ned. Jeg tror, den sidder fast. Så trækker man helt ned. Og så skulle der være en lille lås herover. Og så er den lukket. Og så er der det her mygge noget, og så åbner man bare. Så har I ligesom set indeni med åbent vindue. Det der underlag, og så ja. Jeg tror også, vi viser, hvordan man åbner det der soveposen og sådan noget. Og alle de der ting. Men jeg er ikke sikker. Viser jeg os liggeunderlaget? Så har jeg liggeunderlaget. Den her op, så. Den her op. Så er det sådan en sovepose. Ja. Den her op. Ja. Og hold det. What? Så det her er soveposen, der hører med til det. Så det er egentlig meget bare ligesom en normal sovepose, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Som sagt har jeg aldrig åbnet det her før. Jeg kan godt puste.
Jeg har ingen idé, fordi det er sådan lidt mørkt. Hvis jeg puster, så kan du åbne den her. Hvad? Hvis jeg puster, så kan du åbne den her. Vent lige. Okay, vi hviler lige. Lad os lige komme op der, tror jeg. Nu er jeg Jasmin. Det gør det selv. Hey, filmer kameraet stadig. Filmer kameraet? Ja, det gør det. Sorry guys, I må godt komme med her. What? Var den er sort her? Lad mig den. Har I trykket på noget? Nej, ikke mig. Jeg er klar. Den er i gang med at optage. Okay. Og så skal vi... Hvad er den? Vi går et andet sted hen. Ja, ja. Den her ved jeg godt. Kan man ikke ligge der? Kan I ligge der? Kan I ligge der, far? Ja. Okay. Så skal den gå. Jeg skal se, hvordan skal man det? Jeg tror, der er sådan... Nå, nej, den er sådan. Der er sådan nogle her, ja. Men den skal man lige løsne hernede, tror jeg. Men man kan også bare gøre sådan. Nå, nej, jeg kan også. Ja. Ja, det her er indviklet. Jeg skal lige prøve at se hernede på den, der er der. Det er mere en luftmadras, end der er en ikke-underlag. Altså, hun har fået den her. Så holder du telefonen her. Ja, så det kan jeg- jeg lige finde. Det her er bare hovedfoden. Går det på det. Jeg skal lige tage det. Den her. Godt grund. Så ja. Den her. Så god. Det bliver virkelig varmt. Det er allerede. Det kan du tage det. Det minder mig bare min bil. Skal den ind i den der telt? Det kan du godt. Tror jeg det. Jeg prøver. Jeg prøver at tage den. Så. Det skal jeg til med os. Skal jeg godt der, Jasmin? Vi kan bare ikke åbne det. Jeg har sådan en sko af med mig. Det virker som, du skal have været sådan her. Jeg tror, det er meningen, man skal. Sorry guys, I ventede. Den kan jo ikke komme derind. Ja, den er blevet været sådan her. Vi lærer lidt teknik. Der er teknik. Jeg tror også, at det er den, man skal gøre det. Ja, Det er den børnesikring. det her er selve soveposen. Jamen, det er med det er sådan her, men det er bare... Så er vi ikke sikre på, hvordan det er, man gør, men vi er bare lige i gang. Så den gør ikke rigtig at åbne, så vi tror bare, det er sådan her, man skal gøre det. Lad os lige strække. Så jeg fik pustet hovedet på nu, og nu er vi bare i gang med at puste resten. Jeg tror nok, det er rigtigt, hvordan vores far gør det. Se, hvor tykt det er. Der skal godt nok meget luft til. Jeg kan se, hvor meget min far har pustet. Så sidevejen skal man godt se, at den bliver lidt tykkere. Ikke for meget, bare lidt. Altså her og ja. Så jeg tror, det er den rigtige måde, det er. Den bliver meget tykkere, så man kan se, at man
meget rigtig tit. Og jeg ved ikke, hvis den bliver så behageligt, men lad os bare se. Så jeg tror også, at det er godt nok nu. Den er god nok nu, for den er ret hård. Der kom lidt mere end luft ud. Måske skal man... Jeg tror, det var min. Hvad laver du? Jeg tror så ikke, der kommer mere. Der kommer sådan lidt. Men det er sådan en... Madras. Luftmadras. Så sådan en... Ikke så meget ligger jeg der. forestiller mig, der er rød. Så pas på, at vi ikke lægger nogen på noget skarpt, når vi sætter Så. på, når vi ligger ind i tænderne. Vi sætter den lige til. Vi kan det filme. Jeg skal lige Og lige lægge den på den her, bare lige rette den ud. Hallo, men sovepose er derinde. Ja. Vi kan det så tage soveposen ud. Så den er sådan lidt mærkelig formet, men lad os lige prøve at tage den ind. Lige kan du ikke filme hurtigt? Gør det. Ja. Du har lige trykket på en knap. Bare for at den skærmen slukker lidt. Kan jeg se noget? Ja. Wow! Så vi kan gøre lidt godt, som vi har gange. Jeg tror, at hovedet skal være hernede af, den anden her. Ja, men kan det godt. Hovedet skal være hernede af. Ja, den skal være den vej. Men så kan du filme gennem vinduet, fordi så måske vinduet. Jeg tror bare lige. Jeg tror den der. Gang i gå. Den her kommer ind af. Så der er ikke så meget plads, men det føles lidt som en forpustet luftmadras. Men man glider lidt af, men det går nok. Den er ret smal. Men det er bedre end at sove på jorden, så jeg tror nok, det er god. Men lad os lige prøve at tage soveposen ind her. Vil man låne soveposen? Udenpå så er der også sådan en lille udsigt uden myposen. Det er det samme for Brand og sæt er jeg ret sikker på. Far, skal vi have is i dag? Ja? Det ved jeg ikke rigtigt. For det tid, skal du have. Har du lyst til is? Fordi at Nana sagde, altså min klasselærer sagde, jeg skal lige lægge den der. Okay, jeg lægger den lige herfra. Man skal Min klasse den her ovenover madrassen. Mhm. Min matematiklærer sagde, at vi skulle selv gemme, altså det bedste vi køber Man kan hellere bruge den som dyne, så kunne man også sagtens lige den op her i siden, og så kan man bruge den som dyne. Hvis man føler det mere behageligt og bedre, men man kan også bare bruge den som normalt. Far, det er fordi, at vores matematiklærer, hun sagde, at hvis vi kunne købe sådan nogle man er i tvivl om, hvordan man... Wow, okay, det går galt. Så er der det her, man skal slå op, og så er der bare den her lynlås. Far. Den går hele vejen ned til bunden og rundt om. Nej, ikke hele vejen ned. Ret meget. Jeg vil have en forkert. Så har de her. Ej, Er de her? Vi kan ikke rykke. Ja, det her. Så ved jeg ikke, hvor det kommer ud, så kan vi se på det. Jeg tager den lige med. så er det fordi, at vores matematiklærer sagde, at vi skulle få is, og det skulle helst være sådan en frisk, hvor man kun fik is. Fordi så skulle hvis det kostede 10 kroner, så skulle til sidst efter sommerferien, og vi skulle skrive ned på papir, hvor meget det kostede, og så sidst efter sommerferien,
så skal vi regne sammen, hvor meget det kostede. Isen kostede til sammen. Ja. Så er det fejl, man kan ikke lytte den hele vejen ned, og jeg har ingen idé om, hvad det her er. Er der nogle lommer eller noget? Jeg har ingen idé, det tror jeg ikke. Men man kan i hvert fald... Måske noget, man kan tage op om halsen, hvis man fryser. Men Prøv at lægge den over på jorden, og så tage den anden sovepose ud. den anden sovepose. Skal jeg lægge den her på jorden? Bare læg den op ved siden af derovre på jorden. Så man kan ikke lytte den hele vejen ned. Den er så meget mindre end den anden. Så skal du også gøre det der, du skal lige løfte de der ned på siden. Fordi det er meningen, man skal spænde den sammen, så den bliver meget lille, så den ikke fylder så meget i oppakningen. Den her fylder i hvert fald mindre. Du skal bare trykke op, sådan bør du ikke gøre. Prøv at komme her til mig. Er det sådan her? Nej, du skal bare sådan her. Du skal bare så her. Skal jeg finde den? Bare sådan her. Sådan. Nå. Nej. Det er derfor, den var så hård at åbne før. Så er den nemlig meget nem. Den her ned på siden. Okay. Og så kan man åbne den. Så tager jeg den. Okay. Nu videre til camp. Nu skal man bare hive den her. Så jeg tror ikke, den her har så meget fyld i, som den anden har. Ellers så er den bare sådan en selvoplysning. Ja, det har den ikke. Den er lidt blødere. Ikke blødere, men tyndere. Og den her, den er heller ikke lige hele vejen. De har ikke, så man godt kan lide hele vejen. Den og der er mange hvis man kan lide den her. Prøv at finde ud af, hvilken der er dejligst at ligge i. Men jeg kan først prøve. Mm. Jeg er den blødeste. Prøv ikke at lyne den ind over noget, sådan, så den er til at svære for op og ned. Nej, så skal den ligge i en sovepose. Det tror jeg ligge i den bløde. Det har du ikke. Er det rigtigt, far? Hvad? Nej, jeg skal starte med en røde. Hvordan skal man ligge i den røde? Skal jeg bare... Nej! Hvordan? Så jeg føler mig lidt som en pisse allerede nu. Og du har ikke engang... Nej. Den her skal åbner man nu den her. Hvordan åbner man den her? Den ser god ud, den der Jasmin. Kunne du godt sove under åben himmel i dag? Altså, så kunne den godt, men den er lidt hård, så jeg vil anbefale lykkerne ned. Jeg vil sige, bunden her, den er rigtig dejlig, blød og fyldig, men jeg tror, bunden, man kan godt mærke, hvad der er under. Man kan godt mærke det. Så hvordan men jeg tror, at i mit telt, så vil det faktisk være. Hvordan åbner man så? Er den varm? Jeg kan prøve lige at se. Hallo, far, hvordan åbner man? Der er en lynlås et sted, skat. Så kan du proppe den op ned i den anden sovepose og se, om den er dejlig at ligge i. Jeg vil gerne få dem op i den der. Gå ind, så hvis jeg så råber den. Og så er den sådan her, den der venstre, og så skal man gøre sådan. Den her er virkelig. Jeg kan se, hvis man kan se forskel på, at den her er meget tyndere, lugter det der gamle mennesker. Lugter den der gamle mennesker? Prøv nu. Den lugter bare af nylon, synes jeg. Hvad så, Victoria? Går det godt? Okay, så den her, Den er myggenet. ja, den har det her myggenet. Man kan godt sætte det af, tror jeg. Jeg skal lige prøve at se.
mærke, at jeg får brug for et læbunderlag, men jeg gør det. Ja, jeg tror, den der er lavet for, hvis det er meget koldere sådan om vinteren, og den her er lavet sådan om sommeren. Det føles også lidt... Jeg ved ikke, hvor meget beskyttet det her mygge. Det her mygge. vil være i forhold til, at hvis myggen så sætter sig på en, så kan man faktisk godt mærke det. Jeg holder mig hernede. Så den sidder sådan her, når man ligger sådan. Og den er meget tynd, men den er også dejlig varm, men jeg tror bare, at den her er lavet til mere til sommer, end den er til vinter. Man kan også... Ja. Man kan også... Fjerne det om myggene. Jo, man kan godt fjerne det her med. Men det tror jeg ikke, man vil, Jasmin, fordi der, hvor man skal være om sommeren, der er der bare mange myg. Men hvis man sidder sådan tæt, som også er myggen, og man kan også tage det af indenfor, tror jeg, når det gør. Okay, tid til at bytte. Så der er myggenæde. Den her anbefales for vinteren. Den her tror jeg bare både Der er en sommer- og en vinter-sovepose. Den her? Den sommersovepose, den der, den anden en vinter. Den var også virkelig varm, far. Den var virkelig varm. Den her, den holder på varme. Jasmin, jeg skal ind i den nu. Ja, men jeg skal ligesom til den. Jeg vil dog sige, at myggene er ret lille kanter. Og se hans træningstøj på. Jeg kan lige tage det ud. Sådan der. Jeg vil gå ind i soveposen. Jeg går ind i soveposen. Så Så den jeg har i hvert fald, den den er ligesom den her. hvordan Den er kom ret. den ind? Så jeg prøver lige, men du skal bare åbne. Jeg prøver på den her ind i teltet, og så se hvordan det er at ligge i den, og ja, derinde. Det skal du komme med så. Ej, men dårligt. Okay, så lige nu så overgår jeg et rigtigt og lægge mig ind i den igen, men jeg kan prøve lidt med. Soveposen er større end lægunderlaget. Ja, og længere. Jeg er ikke sikker på, at det her til slet. Men Er madrassen blevet flad, eller er den stadigvæk hård? den er meget hård stadig. Det er ligesom en luftfald. Den er bare lidt tykkere, synes jeg selv. Så. En oppusning. Vil du prøve at komme der? Det vil jeg gerne. Men hvor mange kan man være i det telt? Er det sådan en firemandstelt? Nej, det er et etmandstelt, jeg er ret sikker på. Men jeg vil have ønsket, at over i den her side herovre, hvor min hånd er,
Der vil jeg ønske, at der var det samme materiale i bunden af det, i stedet for at der bare er ingenting. Og så tror jeg, at så kunne man have siddet der mere behageligt, hvis man ville så det var et ubehageligt område, hvor der er meget græs, der skifter og sådan noget. Så jeg har ved, det er den eneste kritik, jeg har til det her telt. Hvad siger du, Victoria? Tror du også kun lidt masse, eller kan der godt være 4 derinde? Jeg tror godt, det, hvis man sidder det er 4 babyer, der kan være det. Der kan godt være 4? Så vi kan godt sige, at det er et 4-mandstelt. Ikke mand, baby. Hvis det er børn. Så vil du prøve, så kan jeg filme dig. Kan der godt være 4 børn derinde, ikke også, Victoria? Jamen, det er meget. Uha. Det. Så det sådan her. Det ser ud. Har vi noget deroppe, der er? Nej, vi har sådan en gruppe. Så er det her. Min sko. Vindue. Sådan en myggefri vindue. Perfekt. Vi kan ikke få slået teltet helt op. Der mangler noget, men den er fyldt. Sidste med det. Jeg tror, det er det. Godmorgen. Det her, den kan man også hænge op. Kan se. Så kan det være en hængekøj, tror du? Nej, det er virkelig. Kan du overhovedet ligge der? Så ja, det her er helt klart et enmandstelt, og man kan åbenbart også åbne her. Jeg tror godt, I kan være herinde samtidig med mig. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, vi skal klemme. Det ser ud til, at far nyder det her rigtig meget. Og soveposen er faldet. Så det her, som I kan se, er det her telt myggesikret. Ikke fluesikret. Altså, hallo, der var lige faktisk en flue der. Nej, det har været. Nogen, der har lukket en flue her. Ja, men det er fordi, det har mygge noget. Det var chef. Nej, det er fordi, det har mygge noget at åbne. Altså, det er aldrig mig, der gør noget. Det her er... Det er et meget fint lille telt. Er vi færdige nu? Det er sådan en... Og de fylder slet ikke særlig meget, i forhold til, hvor meget det egentlig er. Er vi færdige nu? Ja, det tror jeg. Så tak fordi man har video. Husk at like og se. Vi ses alle sammen. Yep. Ja. Så, hvordan slukker man for det her, far? Bare op på toppen, så tænder den kameraet, skærmen, og når skærmen tænder, man trykker igen, så slukker den for.